Så skal vi tilbage. Anders har bolden nede bagved, nede bagerst. Han slår en lang bold nu. Der. Til Nani. Og der er mål. Og der er mål. Ja, easy man, easy. Easy, det er nemt, det er for nemt. Ja. Skal lige sætte den op? Det der. Kommer igen. Er det strat? Julian, kom nu ind. Hvor fanden er det for en aura, du har? Jeg havde sgu ventet på jer. Hvad? Kom her, det er bymål. Now play hard to get. Kom her nu. Hvordan fuck er du gået? Mellem mig og Bro. Ja! Hold nu kæft, mand. Han er varm. Jeg har det fucking fantastisk liv. Hvordan har du det med det? Det ved jeg ikke. Hvordan har du det med Anders? Skal du ikke ind og spille? Yes, man! Vigtigt, drenge! Morris! Det er en hård kamp, man. Funny baby. Anders! Kom af det! Der er strandløv. Kommer vi bytter! Ja, tak. Kommer! Patrick Hero! Hvor er vi skidt af? Hele vejen! Er der modsat? Hvor er det flot! Højre! Fremragende! Vælg ind og chase. Ball chase. Ja. Fremragende, kør højre! 3, 2, 1, nu!